Sidste video. Det her stræk er til at træne gluteus medius, som er herude på din balle, og den står for at køre dit ben den vej. Grunden til, at jeg lige præcis vælger den her øvelse, det er, at jeg selv har haft en vanvittig god erfaring med den. Jeg har prøver hele tiden at forbedre mit dødløft, og siden jeg begyndte at lave den her øvelse, har det bare været så meget nemmere for mig at få mine ben ud til siden og holde den der sumo dødløfts positur. Så jeg tænker, at hvis den virker for mig, måske også virker den også for dig. Det vil i hvert fald bare være mit take. Men i hvert fald, jeg plejer ikke at lave den med et band. Jeg plejer faktisk at lave den i en kabelstation med en ankelstrop rundt om, så jeg har kablet sig til her. Og så kører jeg virkelig lav vægt, men fokuserer meget på den her bevægelse, hvor jeg kører låret ud af. Det vil se sådan her ud. Sådan her, forestil dig, at vinklen, nu står jeg lige ved siden af båndet, så båndet kører lige parallelt forbi mine fødder. Det er ikke den vinkel, vi gerne vil have. Vi vil godt have en vinkel, hvor vi drejer foden lidt, så vi vender lidt imod. Så vi står cirka omkring 45 grader fra båndet. Hvis du kan fornemme det. Og så tager vi egentlig benet og kører det bagud og roterer benet imens. Så du kan fornemme, at jeg drejer benet rundt her. Sådan. Noget jeg gerne lige vil vise dig heroppe, det er, at jeg forsøger udelukkende at køre mit ben ud af. Det er den lille bevægelse der. Du kan egentlig også se, at min hofte følger faktisk lidt med. Men det her, hvor jeg har nogen, hvor jeg prøver at forklare dem den øvelse, de er meget svært ved at udelukkende lave den her bevægelse. De får så nærmest hele hoften med. Du kan se, at min hofte den drejer, og det er ikke lige præcis den øvelse, vi vil fat i. Så bliver det mere en oblique øvelse og en rygøvelse, end det egentlig bliver en gluteus medius øvelse. Så det er sådan noget med at køre ud. Sådan der. Det vil holde dit lår markant mere på plads. Det tænker jeg umiddelbart var det for det i dag. Det er lige også 20 minutter, du lige har fået her, tror jeg. Hvor det er, du har fået noget omkring gluteus medius, udstrækning af inderlåret, udstrækning af baglåret og udstrækning til lige præcis at lave det her split. Jeg håber, det virker for dig. Hvis der er nogle bestemte problematikker, så prøv at skrive, så kan vi prøve at kategorisere dem sammen og få identificeret problemer, og så må vi tage den derfra. Det var umiddelbart det for denne gang. Håber, det virker for dig.